Folk går røver i Kardemommeby. Helt op og var de dygtige. Synes du ikke? Det var helt vildt. Og hørte du, hvor højt de kunne brøle? Ja, men du næsten troede, at de voksne var. Ja, men du var vel også godt, at du fik slukket branden. Ja, i måden ikke. Så har jeg fået en fremhævelse, så ikke var helt forgæves. Nej, det er rigtigt. Det er ikke sådan, det er
Jesper, Jonathan, skynd jer, for nu er der ildebrand. I må redde papegøjen. Ja, I må redde papegøjen. Det er ikke pænt at stjæle. Derfor må jeg også. Det bliver fængsel 48 dage. Jeg, gamle Tobias, har fødselsdag til at se.
meget
Ingen gider. Alle ind. Freja. Freja. Nej, Freja. Op og stå. 1, 2 og 1, 2, 3. Hvor er nu? Min sakbold. Min sakbold. Nej, Jasser. Jasser. Hvor er sæk? Jeg skriver det. Jeg skriver det op i min jobbebog. Prøverne skal arresteres. Ja, det skal de. Prøverne har en høne. Nu vil jeg sige noget. Prøven tager det. Husk skilte.
I'm singing in the rain, just singing in the rain. What a glorious feeling, I'm happy again. I'm laughing at clouds so dark up above. The sun's in my heart.